Nu skal du møde en, som muligvis godt kunne være Danmarks dårligste taber. Jeg ved det ikke. Han var med i programmet, der hedder Danmarks Klogeste, som blev sendt, Kongerigets Klogeste, som blev sendt på DR1 før jul. Vi kigger nærmere på finaledeltageren Mathias. Mathias, du snakkede ikke med din kæreste i 2 uger, efter hun havde slået dig i trivia. Nej. Jamen, jeg er en dårlig taber. Den er jeg ikke længere. Er der noget, der hedder, at man kan være for dårlig en taber? Jeg grænser til det i hvert fald. Ja, det er Mathias. I 2 uger taler han ikke med sin dame, efter at hun har taget ham i trivial, ikke? Men spørgsmålet er så, nu skal vi se at vurdere, om han har grænser til at være en dårlig taber, eller om han decideret er en dårlig taber. Nu skal du se resten af udsendelsen med Mathias i lille potpourri. Sys! Det var en fjat. Det var nemlig en fjat. Hvad? Mathias? Torsdag. Forkert. Nej, for helvede, mand. Frits, hvilken farve er det? Satans. Mathias. Hvilken tegneserie? Lisa. Spider-Man. Satans. 4. Nej, hvad er det? Det er forkert. Fuck og satan, mand. 5. Nej, hvad fanden sker der, mand? Forkert. 9. Det er forkert, Mathias. Det rigtige svar, det var 6. Ja, selvfølgelig. Indsæt de manglende ord og fuldend. Sys. 7 tror, hver mand stiller. Det er nemlig rigtigt, Sys! Det er nemlig rigtigt, Sys! For nogensinde ved for hisse, Lars Rante, så når du tøder, så siger du fuck pis med fuldstændig samme bitte tænder. Hvor er det ærgerligt, det der. Ej, det er så surt.